Efter pausen skal vi fortsætte, og så kan vi se, at der er nogle nye politikere og nogle nye kandidater. Og så er det første, at det er, at vi har fået det videospørgsmål, og så skal vi lige se, hvad hedder det? Bavia Jacobsen, hvad vil du spørge om? Og jeg vil spørge kandidaterne. At der er begrænsninger for udnyttelse af levende ressourcer. Og der er mange, der kontrollerer udnyttelse. Og i løbet af sidste nu har fiskeri og jagtbetjente. At vil vi arbejde for, at der bliver lovgivning omkring bedre vilkår for jagt og betjenten. Og der er mange begrænsninger for udnyttelse af de levende ressourcer, men det er for få, der kontrollerer uddannelse af dem. Vil vi arbejde for at forbedre kontrollen? Hvad vil I gøre? Og det står i Siumuts, det står klart i Siumuts valgprogram, at vi skal arbejde for et bedre kontrol. Og derudover skal vi arbejde for, at kontrollen af vores hav bliver bedre. Og dem, der fanger på land og fritidsfiskere, skal man også have bedre kontrol med. Og spørgsmål er ikke så mærkeligt, fordi at det er meget få at kontrollere, og det er vi opmærksom på fra Siumut. Hvad vil I så gøre for, at der bliver en bedre kontrol af udnyttelsen? Vi har flere kontrollører. Ja, det vil vi arbejde for, og det er allerede klart i spørgsmålet, at det er for få kontrollører, og vi vil arbejde for, at der kan blive flere. Og så det næste svar, det er, at der sødt akkurat bliver mere. Hvad vil I gøre for at forbedre kontrollen? Vi skal tænke på GFK. Der skal være medarbejdere i kontrollen, og vi bor i et kæmpestort land, og vi må regne med, at de er godt uddannede, de kontrollører, der arbejder i GFK. Vi er bedre. Hvis vi har flere midlertidige, kan vi også overtage fødevarekontrollen der også. Og vi skal samarbejde med GFK for at forbedre forholdene. Og det er i samarbejde med GFK, at vi skal vurdere, hvordan vi kan forbedre kontrollen. Og så er jeg endnu et der Sofia Kastler. Hvad vil I gøre for at forbedre kontrollen? Jeg hedder Sofia Kastler og er kandidat på vegne af EA. Og hvis der er lavet lov omkring et område, så skal vi også sørge for, at der er kontrol af det. Overholdelsen af det. Og
vores levende ressourcer er meget vigtige for vores livsførelse. Og så selvfølgelig skal det være kontrol af afholdelse af lovene, og det vil vi arbejde for. Skal der være flere kontrollører? Ja, det skal vi opnå, fordi at vi skal nemlig være sikre på, at når vi har lavet lov, at vi kan kontrollere overholdelsen af dem. Altså det næste svar, det er fra demokraterne. Hvad vil vi gøre for at forbedre kontrollen? Jeg havde Række Ligemand er kandidat på vegne af demokraterne. Det vil vi opnå i demokraterne, at vi skal have regler efter vores identitet og vores kultur. Når man snakker om de grønlandske fødevarer, så skal vi også have set på, hvordan vi kan udføre kontrollen af dem. Og i gang forstår, at der også mange problemer omkring fangsten der, fordi at der er mange, der skyder dem og efterlader dem. Vi ved, at hvor vigtigt grønlandske fødevarer er for os. Og vi i de steder, hvor man sælger grønlandske rådvarer, der så snakker regler, at de rådede og tørrede produkter ikke kan sælges der. Altså, når der er i Lakahamon, hvordan vi forbedrer kontrollen. Når vi lægger vægt på, at vores fangstdyr skal være et erhverv, så er vi nødt til at forbedre kontrollen. Vi ved også, at vores måde at leve på faktisk er forskellig. Jeg mener, at de har et godt system i Canada, og det er fastboende, der har kontrollen, og det er med i arbejdet i kontrollen der. Og vi mener også, at deres samarbejde med fangernes organisation der. Og vi har forsvaret, som kontrollerer vores farvand, og vi er nødt til at have meget flere grønlandske medarbejdere der, og vi skal arbejde for, at Grønland overtager området. Og også samarbejdspartiet vil vi gøre, Lorke Sigurdsen vil vi gøre. Jeg er opvokset i et lille sted, hvor der er fanger og fiskere, og jeg ved også, at min far har været med til at kontrollere. Og når man skal overtage kontrollen af vores samfund, så skal man tænke sig godt om, fordi at kontrollen af vores farvande er udført under rigsfællesskabet. Og der er også mange, der ønsker, at grønlandske medarbejdere skal uddannes i kontrollen. Og skal der være flere kontrollører, og det er meget vigtigt, at kontrollen af udnyttelsen af de leverede ressourcer. Og det er ikke kun
fangerne og fiskerne, der skal føle, at der er kontrol med det, men det skal børnene også, og børnebørnene også føle, at der er et godt kontrol. Og så Hans Henriksen fra partiet Lok. Det er ærligt, at vi ikke er stoppet med at gå ud fra os, og at vi styres meget udefra, og det er biologerne, der styrer vores udnyttelse af vores fangstdyr. Selvom vi her i landet har anden viden omkring vores fangstdyr. Vi skal ikke begrænse bare for at begrænse. Her i de sidste år har vi lavet fejl på grund af, at vi ikke kan samarbejde, og fangerne og fiskerne er begyndt at blive uenige. Og vi har også ansvar for, at følge loven, selvom det er kontrolsporter, sådan at midlerne kan bruges til handicappede og sundhedsstyrelsen. Har vi ikke brug for flere kontrollører, Hans Henriksen? Vi må gå ud fra hinanden, ud fra os selv, at vi har så stor kontrol af udnyttelsen af fangstdyrene, så det koster mange penge. Og i Qaanaaq udførte deres fangst ud fra Qaanaaq, og de har ikke kunnet styre os selv. Og vi i partiet går vi ud fra befolkningen og arbejder for dem og servicering af dem. Og det skal ikke være sådan, at når jeg skal kontrollere, når jeg skal overholde loven. I mange år har jeg selv udført jaget, uden at jeg bliver kontrolleret på den, om jeg overholder lovene. Næste spørgsmål handler om ikke-visuelle handicap. Jeg har 142 spørgsmål, og I har bare at besvare dem. Det, jeg gerne vil spørge om, er, jeg er naturligvis meget taknemmelig for, at dem, der har visuel eller handicap, man kan se, så er det dødhårdt at leve med en, der ikke har et handicap, man ikke kan se. Hvad vil man gøre for at hjælpe dem? Dem, der har handicaps, man ikke kan se med det blotte øje. Et meget klart spørgsmål. Første markering er fra Inuit Ataqatigiit. Sarah, også Inuit Ataqatigiit. Tak for spørgsmålet. Det er et meget vigtigt spørgsmål. Og jeg betragter det også som tidligere naalakkersuisoq for sociale anliggender. Også beskæftiget mig meget med folk med handicap. Handicaploven, som har været forberedt, er ikke blevet effektueret. Det der er formålet med den lov. Handicaplov, det er, at man i stedet for at hjælpe de handicappede, også giver dem rettigheder, og her handles der om fysiske og ikke synlige handicaps, og herunder indgår, at der i alle henseender, så skal man arbejde tværfagligt. Man skal have mere viden på tværs af arbejdsinstanserne. Dem, der ikke har handicaps, der kan ses, møder alt for meget uvidenhed.
Det er ikke nok. Man kan ikke effektuere arbejde ved at lave en lov, men vi skal arbejde på, at vi på tværs af arbejdspladser, skoler og alle, der yder en service, de skal gives våben, så de kan have meget mere at vide, fordi handicappede har også en rettighed til at være på lige fod med andre i samfundet, og det er et arbejde, som vi vil prioritere. Så har vi en masse arbejde at skulle gøre, udover at lave en lov, og det er et stort ansvar, som vi alle må deltage i. Så går vi videre til hvad vi gør ved dem, der har usynlige handicaps. FN's lov, den lov, der er om handicappede, uanset om det er fysisk eller om det ikke er visuelt, så har vi jo ratificeret den lov og det, at man har ratificeret det, så er der 2 ting, vi skal gøre noget ved. Det er, at der mangler en fysisk tilblivelse af det, og finansiering følger ikke med. Det er disse ting, som man skal have gode og klare politiske mål om. Dem, der har fysiske og ikke og dem, der har fysiske handicaps, og dem, der har handicaps, som ikke kan ses, de skal behandles på lige fod, og det er et arbejde, som fra Nunatak tager til os, fordi FN's lov om hvad det angår, det skal også implementeres, og det skal der bevilges penge til. Baktina Darak, Steffen Silersen, hvad vil I gøre med det? Jeg hedder Steffen Silersen. Jeg er førstegangskandidat med Baktina Darak som baggrund. Det er rigtigt, at der er mange handicappede i Grønland i forhold til befolkningsantallet. Det er noget, som vi skal udvikle os med massivt. Befolkningen set som et skal op og stå. Hvad er det, der er mest behov for? Nogle kommuner har det godt økonomisk, men der er også nogle kommuner, der har barrierer, som gør, at det er begrænset med hensyn til at arbejde for de handicappede. Vi må lave en økonomisk regulering, sådan at samtlige handicappede kan services på lige fod. Jeg vil lave et arbejde, der giver alle ens rettigheder. Tak. Jeg hedder Beningwar Mprose, jeg er fra Atassut. Et klart spørgsmål. Ærede handicappede. Vi har slet ikke tænkt på dem i det her 20 år, hvor vi ikke har tænkt på hinanden. Og dem, der har siddet der, hvor mange år har det siddet der, hvem har arbejdet med dem? De har ikke gennemført noget som helst i 20 år, selvom man siger sådan. Så skal vi jo så også tænke på, at de handicappede også har deres rettigheder. Siden 1995, der har vi fulgt dem med hensyn til FN's menneskerettigheder og de handicappedes rettigheder. Og vi har også fulgt dem fra skolens side, og det er nu, der skal laves fornyelse. Men de voksne, de har ikke muligheder. Dem har vi glemt. Dem, der har handicaps, man ikke kan se med det blotte øje. Vi tager det alvorligt og vil arbejde for dem på lige fod med alle andre. Så I vil lave en lovændring. Ja. Og der sødt Beningwar Mprose, at der sødt, så går vi videre til Tina Martins Nussen, Samarbejdspartiet. Hvad vil I gøre for, at der er ingen tvivl om, at den lovgivning, som der er blevet standset på grund af valget, helt sikkert skal gennemføres. Noget helt andet er, at lad os lige få den her diskussion helt basalt ned på jorden. Det vi mangler, det er nogle tilbud til mennesker, der har det rigtig svært. En mand på 28 år, som jeg talte med for nylig, havde fået en psykisk sygdom. Han kan ikke få hjælp. Der er simpelthen ikke psykiatere nok her, som kan udrede ham,
og der er ikke nok behandlingstilbud. Der, hvor vi virkelig skal opruste, det er på personale. Vi er nødt til at få ventelisterne ned. Når folk står og er selvmordstruede, så kan de ikke få noget hjælp i dag. Har de andre former for skjulte handicaps, så det er bare rigtig svært at få hjælp i dagens Grønland. Frivillige organisationer træder til. Sundhedsvæsenet gør alt, hvad de kan. Men vi er simpelthen nødt til at styrke den faglige indsats på det her område her. Vores borgere lider, og jo tidligere vi sætter ind, og jo hurtigere hjælpen kommer, jo hurtigere kommer folk på rette spor og kan komme tilbage på arbejdsmarkedet, eller kan passe deres børn eller sig selv. Det kan ikke være rigtigt, at en ung mand på 28 år, der gerne vil have hjælp, ikke kan få den. Han vil gerne tilbage på arbejdsmarkedet og er desperat. Det kan simpelthen ikke passe, at han ikke kan komme tilbage igen. Vi bliver nødt til at finde en løsning på det her. Det er ikke nogen hemmelighed, at vi i Samarbejdspartiet siger, at vi er nødt til at uddanne vores egen befolkning til at kunne deltage i den her udvikling. Men mens vi venter på, at uddannelsesprocenten kommer op, så er vi nødt til også at sige velkommen til den arbejdskraft, som vi har brug for fra andre lande. En af de andre ting, som vi synes, vi skal gøre, det er, at vores fastboende sundhedspersonale bliver udlignet i deres løn, sådan så de bærer et meget tungt læs i et sundhedsvæsen, hvor der er svingdørspolitik. Jo mere vi kan fastholde vores personale, også dem, der kommer udefra, jo bedre et sundhedsvæsen får vi, og jo mere kan vi spare. Samarbejdspartiet, tak. Siumut, hvad vil gøre ved nærværende? Hvad vi gør? Først vil jeg lige sige, at formand for Naalakkersuisut, Kim Kielsen, ikke kan være her. Han er her ikke på grund af trafikale problemer. Han har en stor hilsen til jer alle sammen. Med hensyn til handicap, så er vi kandidater. En af de vigtigste ting, vi skal arbejde for, at de ting, som man besvarer på finanslovsforslaget, på finansloven, det der er skrevet op, at de kommer tilbage. Og med hensyn til handicap, man ikke kan se, jeg synes, det er et stort problem, og der bør man stræbe sig på, at man etablerer en talsmand, som arbejder for, hvilket handicap man har. Og det er også på den måde, vi kan finde ud af, hvordan situationen står til med samtlige handicappede, og kommunerne er jo også dem, der lever til på dem, og hvis de har mulighed for at søge flere penge for at servicere de handicappede, så vil løsningerne også være meget flere. Sidste besvarer er demokraterne. Hvordan vil I hjælpe dem, der har ikke synlige handicaps? Vi kan alle blive født med handicaps, om det er fysisk eller om noget, der ikke kan ses med det blotte øje, men vi kan også blive handicappede i løbet af vores liv. Derfor skal respekten og deltagelsen fra handicappedes side, så er det vigtigt, at vi gør et større indsats. Og der er for eksempel steder, som de handicappede ikke er kommet ind i, for eksempel idrætshaller og boliger. Vi er alle partierne er enige om, at vi skal samarbejde om, at der uforskyldt er kommet til at være handicappet. Det er ikke noget, som vi skal beskrives mellem partier, og vi skal også pege på, hvilke penge hvor vi skal hente pengene fra. Det er ikke nok bare at sige, at vi gerne vil hjælpe dem. Jeg forstår det stadig ikke, at så fra man ønsker det, og man bare sidder ned og bare lever, selvom der er selvom der er arbejdspladser, som mangler arbejdere. Vi skal bruge pengene til dem, der uforskyldt er kommet i ulykke,
Og dem, der arbejder for, og så frem der skal være flere, der tager sig af de handicappede, så skal der også være uddannelsesmuligheder, og de lønmæssige vilkår skal også være attraktive. Vi er interesseret i, at der er en fastboende befolkning, der tager sig af dem. Fastboende arbejdere, der tager sig af dem. Mulighederne for at være en del af en arbejdsplads. Hvad vil I gøre for at forbedre forholdet? Det skal være en oplysningskampagne. Og et menneske, der har limiteret muligheder. Det skal ikke betragtes som en, vi skal ikke betragte som en, som ikke har muligheder. Det skal ikke være en stopklods, at man er handicappet. Det er Socialdemokraterne. Alle partierne har besvaret dette spørgsmål, så går vi videre til næste spørgsmål. Ja, abequtaqartustullia aina. Oli Karl Grossmann Partinutammunun. og det er til alle partier. Det er yderdistrikterne og bygderne med hensyn til, hvilke politik vi fører, fordi at der er mange forhold, der skal rettes op på. Hvilke vilkår vi forbedre livsvilkårene i yderdistrikterne og bygderne, og alle rammer nu er redden af. Og hele befolkningen her i Grønland har alle rettigheder, og der er kun én naalakkersuit og ikke Inatsisartut. Og vi siger nej til at forskelsbehandlingen. At bare fordi at vi siger også nej til at mindre byggere bare fordi at de er yderdistrikterne. Og lige meget, om man bor i bygderne, i yderdistrikterne eller i byerne, skal man have lige rettigheder. Og det er også mange, der har mange muligheder med, og muligheder for fiskeri, men hvor finansieringen til dem er langt nede. Og at hele befolkningen, lige meget hvor de bor, skal civiliseres på samme måde. Og der er også mange steder, som ikke udnyttes, fiskesteder og fangststeder. Og der er mange bygdebeboere, der har snakket med os om, at der er uudnyttede muligheder mange steder. Og det er sådan, at beboerne i bygderne flytter til de større byer, fordi at der er bare mulighed der, så vi skal udvikle disse steder. Det vil sige, de bygderne og øvrigdistrikterne. At et menneske skal kunne have bestemmelser, og hvis vedkommende ønsker at flytte et andet sted. Men det skal ikke være sådan, at på grund af manglende muligheder, så er man nødt til at flytte, og det er frasagelse af det enkelte menneskes selvbestemmelse og rettigheder. Og det næste Siumut Herman Petersen. Hvordan vi udvikler bygderne og yderdistrikterne. En af vejen, det første vej, det er at infrastruktursystemet, som blev indført for ikke så længe siden. Og så de daglige livsvilkår skal man også snakke om. Og så at kunne bygge boliger skal også være en mulighed. Og måske kan man have
en naalakkersuiser for bygder og øer, der skal holde øje med, om disse steder serviceres godt nok. Hvad vil I gøre? Det skal være billigere, endnu billigere at leve i bygderne. Og for os levende ressourcer, for eksempel fisk, jeg skal have bedre priser på den, og det skal have den virkning, at have til følge, at man har bedre råd til fisk. Og vi har ikke lagt os fast på, at vi går helt konkret, men Siumut har råd i bygderne, og derfor at vi vil arbejde for bedre vilkårene i bygderne. Og på grund af manglende samarbejde mellem partierne har udviklingen af bygderne og øststaterne været minimal. Der er nogle steder, jeg siger, at der er folk, der flygter til store byer, og vi har ingen store byer i Grønland, og vi har den største by her i Grønland, som folk flytter til. Bygderne, vilkårene i bygderne skal forbedres, og lige meget om man synger falsk, så er man nødt til at følge de forskellige sager omkring bygderne. Skal bygderne betale mindre af skat? At det enkelte menneske skal selv bestemme, hvor det vil bo, og med hensyn til lige meget hvor vi bor, så skal vi have lige muligheder med uddannelse og for eksempel. Og når vi snakker om disse emner, at der bruger man for meget moderkastning. Og det er ikke så mærkeligt. Firma, som vi var involveret i, har vi vildt udvikle. Men det er ikke lykkedes. Og at spænde ben for hinanden er nok nu. Vi skal til at samarbejde, og vi skal arbejde for, at vi skal have lige vilkår her i Grønland. Vi skal forbedre vores konkurrenceevner, og vi spænder ben for hinanden, og det sætter begrænsninger for vores videre udvikling. Tak til Niels Samsen, Demokraterne. Og det næste er, hvordan vi udvikler bygderne. Vi plejer at sige, at vi henter vores kræfter fra vores kysten. Vi skal begynde at tænke mere på, hvordan vi kan tilpasse os forholdene i de enkelte steder. At de enkelte muligheder på kysten, hvordan kan vi udnytte dem bedre. Og bygderne i Nordgrønland og måden at leve på i Sydgrønland er helt anderledes. Måske kan det have certifikat til at for eksempel reparere Boeing-motorer, men det er sådan, at vi har spændt for hinanden, at derfor ikke udnytte de muligheder, vi har.
vi har brug for et hvert menneske her i Grønland, og et menneske skal altid være i centrum. Og det næste er Martin eller hvad vil I gøre for, hvis bygderne udvikles? Det er dejligt at se, at under vælgermøderne, at der er mange, der støtter bygderne, men når man kommer til virkeligheden, så glemmer man også fra 2010 indtil nu. Er alt byggeriet i bygderne byggeriet i stoppet? Det er kun de store byer, som prioriteres. Og dem, der skaber mest værdi her i Nordgrønland, har man ikke vildt udvikle. Men der er mange, der flytter fra bygderne til byerne. Ja, det er nok, fordi at vi har stoppet udviklingen i uddistrikterne, og der er mange, der bor, hvor der ikke er vand og toiletforhold og mulighed for bad. Og det er ikke sådan, at bare fordi vi bor i de steder, hvor der er mulighed, at man skal udvikle os. Og her i bygderne er priserne på varerne blevet for høje. Og af hensyn til overskuddet i firmaerne og selskaberne, at har man for højt sat priserne for varerne herop. Og man skal samle de selskaberne her i Grønland, de offentlige selskaber. Og det kan ikke være sådan, at vi kun skal udnytte have importerede varer. Og der er mange af befolkningen, der har viden, og dem skal vi udnytte fra nu af. Og så Sylakati's samarbejdsparti, hvordan vi udvikler bygderne. Det vi har politiske program, at det vil være med til at udvikling i alle steder i Grønland. Og det kan være 3 krav til udvikling af bygderne. Og at vilje, og så at vil vi lave rejsehold. Jeg ved, jeg er fra bygderne, at selvom der er bygdebeboerne har vilje, at de er nedprioriteret. Og man skal ud til bygderne, at også sige, hvilke muligheder der er. At bygderne kan spørge os, hvilke muligheder der er, eller for eksempel udvikling af turisme i bygderne. At man skal heller ikke glemme bygderne, det er vi helt med på, og det vil vi arbejde for. Fra Sylakati's samarbejdspartiet. Og så Inuit Ataqatigiit, hvordan vi servicerer bygderne. Det vil være dejligt, uden mudderkastning, at vi kan debattere. Og vi arbejder politisk for at arbejde for befolkningen. Og jeg er klar for at høre, at alle partierne er klar til at arbejde for bygderne. Og vil vi arbejde for at håndgribelige ting, som vedrører det enkelte menneske. Og der er mange, der har stor viden og kan noget, og som er med til at løfte livet her i Grønland.
Altså med hensyn til eksempelvis, at der er vilkår i det sociale område, som ikke er nok. Og jeg blev ringet op fra en bygdebeboer ældre, og at vedkommende ringede og sagde, at det var en ældre, der ikke kan passes, på grund af, at støttepersonen var på ferie, som jo vedkommende har ret til. Og derfor var familien nødt til at passe den ældre. Og at det midler, der kan udnyttes, eller det midler til videre opkvalificering, lad os bruge dem til i bygderne, og fordi at bygdebeboerne skal også have et liv, som de kan føre på en ordentlig måde. At i løbet af vores at være med i koalitionen i halvandet år, når støttepersonerne skal oplæres, skal man ikke klemme bygderne, og det har vi altid arbejdet for i IA. Og men vi er ikke nået i mål. Og også børnene skal have et godt liv. Og det børn, der sættes fra bygderne til byerne for at gå i skole, skal også, der skal man sørge omsorg for døgnet rundt. Og derfor vil vi gøre børnehjemmet til døgninstitutioner, sådan at børnene, der kommer fra bygderne til byerne, kan få et godt liv, også, selvom de også bor i byerne. Jens Lennart, den Sølefisontungasundet Som har et spørgsmål angående store virksomheder. Det jeg gerne vil spørge om er, hvem vil være med til at etablere virksomheder i et land, som er på vej mod at blive en stat. Det kan ikke være sådan, at de sunde madvarer, som vi lige gør en lille smule ud af, eksporterer til andre lande og importerer dem igen med dyrdom. Lad os arbejde med de sunde levende ressourcer, de sunde madvarer, i stedet for at smide pengene ud af landet. Tak. Hvem vil være med til at etablere virksomheder her? Jeremiasen, hvad vil I gøre ved det? Tak for spørgsmålet. Vi har store virksomheder i Grønland, Royal Greenland, som producerer, som eksporterer ud til, som også arbejder med videreudvikling og viderebearbejdning i andre lande. Det vi ikke tænker på i det daglige, det er, når vi fanger en selv, når vi fanger en tår, så smider vi indvoldene, så beholder vi kun fisken. Og herefter, så smutter vi det forbi Pacific, så køber vi torskeroven fra Bornholm. Vi mangler at benytte os af vores ressourcer. Det jeg vil gøre klart, det er, at det vi selv har behov for, som vi har masser af. Men Fødevarestyrelsen, der er under staten i Grønland, i Danmark, men det der er nemt, det er at importere grise hertil, men det er svært at sælge selvkødet i butikkerne. Fødevarestyrelsen skal ikke længere være under staten. Den skal flyttes til Grønland. Vi vil gerne købe billigere, hvad der giver butikkerne.
Tak. Hvad med de store virksomheder? At etablere det, hvordan vil I arbejde med det? Vi har de store virksomheder. Royal Greenland. Det er noget, de skal åbne internt, sådan at produkterne får mere værdi. Lad os lige tage os sammen og få vores egne madvarer ind i butikkerne, i stedet for at importere madvarer fra Bornholm. Næste er Inuit Ataqatigiit, Sofia Græsler. Hvad vil I gøre, Sofia? En af Inuit Ataqatigiits mærkesager er, at vi gør noget nyt, sådan at dem, der har lyst til at udvikle nye produkter. Og vi har også foreslået, at vi også vil finde nogle partier, vi gerne vil samarbejde med, at der også bliver givet muligheder for iværksættere og udviklere, så skal det ikke betale skat i helt op til 3 år. Vi har behov for nu, at vores produkter, altså de ting, som vi eksporterer, for eksempel rejer, og så bliver de jo eksporteret til England en masse og får en masse penge ud af det. Herudover er der med hensyn til vores eget import fra andre lande. Det kan godt være noget, vi kan bytte med, hvor vi udvikler. Og det er meget vigtigt, at vi selv også udvikler, og det er også vigtigt, at der gives mulighed for det. Og det vil vi gerne være med til at bane vej for. Være med at etablere store virksomheder. Vi vil være med til at etablere virksomheder. Dem har vi jo i forvejen. For eksempel Royal Greenland. Det er aldeles dygtige til at producere varer, og det kører. Og der er dem, der producerer halefisk i Nordgrønland, og det er enormt dygtige til det. Herudover er der andre ting, man kan få op fra det grønlandske farvande, som kan være grundlag for andre farveområder. Vi har for eksempel også foreslået, at de store virksomheders skat også omdeles til kommunerne, således at kommunerne selv, fordi kommunerne selv ved de lokale forhold, og de kan jo også være med til at udvikle lokalt. Inuit Ataqatigiit, Sofia Græsler. Tak. Næste er Nunatsiaq. Vi etablerer store virksomheder. Ja, vi vil etablere virksomheder. Det vil sige, at et land, der vil være selvstændig, det er, at det skal være udgangspunkt i selvstændige virksomheder, hvor man ikke bare smider penge ud. Vi bruger ikke fabrikkerne optimalt. Det er bare indhandlingssteder, hvis vi vil gøre det mere værdigt. Skal vi have virksomheder tilbage, og med til Fødevarestyrelsen, så skal vi også, loven under den skal så tilbage til Grønland. Og det er så med hensyn til det vil være det, der vil være rammen for at få mere indtægt. Og råstoffer og smykkesten, der ikke produceres, det bliver jo også bare taget ud af landet. Qaqqortoq skal til at starte. De ting, som kan produceres her, gøres på samme måde som fiskene. Det er noget, som vi selv kan producere. Hvad vil I så gøre, for at man ikke bare skal tage tingene ud af landet? Vi skal etablere fabrikkerne her. Der er jo nok fabrikker her, for eksempel. Det vil sige, det på den måde, vi får tingene til at have meget mere værdi. Peter Bøhler, tak. Demokraterne. Skal vi etablere flere virksomheder? Vi fra demokraterne tror ikke, at det er myndighedernes
opgave at selv etablere virksomhed. Vi vil gå den anden vej. Vi vil gå modsat. Dem, der er private erhvervsdrivende, vi skal bane vej for, at der skal være nogle bedre muligheder. Og det er på den måde, at man bliver mere fri. Der er alt for meget topstyr. Det, jeg har kæmpet for i de sidste par år, når vi vil udvikle, så bliver det hele tiden lavet barriere af nuværende siddende politikere. Altså, kommunistiske forhold er jo så klare her i Grønland. Det er dem, vi skal komme væk fra. Men hvad vil I gøre for at komme ud af det? Med hensyn til økonomien her i Grønland og med hensyn til at få styrke, så skal vi kigge på eksport herfra. Med det som udgangspunkt skal vi danne rammer for et godt økonomisk grundlag, og det er på den måde, at vi fysisk kan indføre selvstændighed. Derfor er uddannelse noget, som vi skal forhøjne, og mere passende erhvervsuddannelse skal også etableres. Der er heldigvis mange unge, der er under uddannelse. Tak til de samfundsdemokrater. Så går vi næste til. Det næste er Parti Nadaraq, Hans Enoksen. Vil I etablere flere virksomheder? Ja. Selvstændighed er meget vigtigt for os, da vi kan se, at vi i Grønland med hensyn til økonomien selv kan være selvbærende. Der er mange interessante, der har henvendt sig for at etablere virksomheder. Nogle, der vil etablere computerfirmaer. Vi har vandkraftværk nok, som kan bruges til afkøling, eller vi har afkølingssystemer nok, så derfor er vi nok, at vi udefrakommende, at få udefrakommende virksomheder her til lands. Vi kan lave billig kraft. Vi kan ikke bruge olie som noget, til at være basis for udviklingsmuligheder, da vi har kraft nok, der er vandkraftværker nok, og det vil så også afstedkomme, at der kommer flere virksomheder udefra. Jeg kender også et vigtigt vandprojekt, og det er også på den måde, at man kan etablere mange arbejdspladser, råstofmuligheder. Begrænser vi så meget, at vi lukker for vores egen udvikling. Det er sådan nogle ting, som vi skal undersøge meget nærmere. Vi har så mange råstoffer, at moskusoksefanger, det blev forbudt at sælge, og det blev beordret til at smide ud, og man i og med, så importerer vi svinekød. Hvem vi arbejder for? Hvem vi vil udvikle? Er det dem udenfor, eller er det os indenfor? I Parti Nadaraq mener vi, at det er dem, vi skal arbejde for. Dem, der sidder her. Men hvordan vil I sikre det? Som jeg sagde, vi skal have udgangspunkt i os. Det skal ikke være sådan, at vi bare giver vores ressourcer ud. Dem, der fisker laks, de kan ikke sælge her, men nu er der avlslaks, som man sælger her i butikkerne. Dem skal vi lukke for, vi skal tage udgangspunkt i, og det er også på den måde, at vi kan løfte det her land, i stedet for, det er på tide, at den tid, hvor vi er tilskuere, slutter nu. Tak, Hans Enoksen. Næste er Samarbejdspartiet. Skal vi etablere flere nye virksomheder? Det er selvfølgelig meget tiltrækkende med den tanke, men vi skal også tænke på, at hvis vi skal tænke på at starte små eller store virksomheder, så skal vi vide, at de skal kunne bære sig. Og vi bør blive dygtigere til at få idéer fra dem, der gerne vil starte virksomheder. Vi skal også være gode til at fortælle dem, hvor mange penge de skal bruge til det og det. Det er også nogle af de ting, som vi kan arbejde med politisk set. Det er noget, vi har haft fremme. I forbindelse med iværksætning af en ny virksomhed, så skal man ikke betale skat i 2-3 år, og herefter vil skatten være på omkring 26%.
Der er rigtig mange unge mennesker. Software og app iværksætter har vi mange af. Lad os hjælpe dem med penge, så de kan komme bedre hen ad vejen. Lokasiekuarsis Samarbejdspartiet, tak. Næste er Siumut. Herman Bertelsen. Herman, skal vi etablere flere virksomheder? Selvfølgelig skal vi det. Men det, der er meget vigtigt, det er, at der i forbindelse med etablering af virksomhederne er, man skal være opmærksom på de steder, man skal bygge. Det har vi arbejdet meget for Qaqortoq Kommune, og det er der nogle af de private, der har velmodtaget. Jeg vil gerne sige tak til dem, som kører så private, og det er også dem, der etablerer nye arbejdspladser. Så vi vil selvfølgelig også opnå, at altså, vi har jo flere grønlandske, eller flere retter, hvor man sælger grønlandsk proviant. Det tilskud, der skal gives til dem, det skal så også tilfælde fangerne. Og der bliver sagt, at grønlandsk proviant er meget dyr, så vil vi gerne være for søstyr her i Qaqortoq Kommune, og vi er meget bevidste om, at vi også kan gøre det, vi kan effektuere det. Det er mange problemer, der er med Fødevarestyrelsen, det er, at på grund af det lørdag, så vil jeg gerne sige, at fortælle en historie, det er, at der var en indbygger, som fik en mulighed for at sælge levende ørred. Ørrederne var i live, men så fik han vide, at det ikke kan sælges. Altså, de ørred, hvilke ørred vil vi gerne købe? Vi kan da selv bestemme, hvilken levende ørred vi vil. Men disse levende ørreder, de døde, eller laks, ørreder, de døde så på grund af en lov. Nu har alle besvaret spørgsmål, så går vi videre til næste spørgsmål. Du har et spørgsmål til alle partier. Jeg vil spørge om, når man kommer ind i det og det åbner muligheden for at komme ind i forskellige bestyrelser, hvem vil stoppe det? At en af medlem af Inatsisartut, at der i fjor sagde, at vedkommende ikke kan varetage sin politiske arbejde på grund af, at han er med i for mange bestyrelser. Fordi at det er også nogen, der udefra, der kan være med i bestyrelserne. Hvordan vi i vi skal vores medborgere, som har nogle erfaring med hensyn til spørgsmålet. Når man skal være med i Inatsisartut, det skal være påpassende med at have flere erhverv. Da vi her i Sisimiut havde med bestemt, at vores parti ikke skal have dobbeltmandater. At det er derfor, at vi skal udnytte andre bedre, og derved kan vi bedre samarbejde med dem. Og så samarbejdspartiet, hvad vil I gøre? Der er ingen tvivl om, at et Inatsisartut-arbejde, hvis man tager det alvorligt, er mere end et fuldtidsarbejde. Det er sådan, at vores parti er fuldstændig imod dobbeltmandater. Det gør os ikke noget, at folk stiller op til forskellige valg. Men hvis de bliver valgt ind,
så skal de koncentrere sig om det arbejde, de er blevet valgt ind til. Og så må de tage orlov fra det ene eller det andet. Ellers så er det i hvert fald ikke den politiker, der fører en politik på sine egne vegne. Det er et meget ansvarsfuldt og tungt job, hvor man læser rigtig meget og bør sætte sig ind i rigtig mange ting til glæde for befolkningen. Og det er jo betalt af befolkningen. Så selvfølgelig skal man ikke have dobbeltmandater. Masseriammat tulliullutik oqaasaqartussat kikkumaanappaasut Det er ataqatigit Inuit Ataqatigiit, Sumia Kasler. Hvordan vi ordner det med at sidde i initiator og så sidde i bestyrelsen. Vores grundlæggende mening er, at der skal det meddeles offentligt, at vi kan tillidserhverv, man har, for at sådan at det er helt klart for alle, at hvilke erhverv man har, fordi og derved skal man undgå, at der er nogen, der misbruger systemet. Vil det være et krav? Grundlæggende skal det være et krav. Eksempelvis med hensyn til fiskeriet. Hvis man at man kan have to erhverv, hvor interesserne ikke er det samme. At når det er en, der stiller op som kandidat, så skal vedkommende komme frem med, at hvilke interesser vedkommende har, og så er det vælgerne, der må tage stilling til, om det vælger vedkommende. Og så allerede har man, hvordan minder jeg omkring dobbeltmandater, når man er kandidat til Inatsisartut, at når det bliver valgt ind, så er det kun, så skal det ikke vide, at det ikke kun til møderne, at det kan fremsætte forslag, og så arbejde for deres politiske dagsorden. At hvis man skal arbejde for det fuldt ud, så skal vedkommende være klar over at spørge sig selv, at hvor stor en tid man vil bruge på det. Men det mest ærefulde, det er, at man bruger bedre fuldføre sit arbejde. Man behøver ikke lave lovgivninger omkring det. Og så skal man gøre op med sig selv, om man vil arbejde fuldt ud for sin arbejder, man vil udføre som politiker. Hvad som er de forskellige firmaer, bestyrelser. Det er Inatsisartut, der bestemmer, hvilke udvalg der skal være, og så er det enkelte partier, der bestemmer, hvem det vil have som medlem af udvalgene. Jeg mener også, det er som parti, at man som parti kan bestemme, hvem man vil have ind i det forskellige udvalg. Fordi at man kan, hvis firmaerne har indflydelse på udvalgene, så er det noget, man skal passe meget på, fordi at man kan blive påvirket for meget. Demokraterne vil
spørgsmål, at der er vi, demokraterne er helt klart imod det, at der er stillet op til valget. Jeg tror, det er tilbage som KNS-bestyrelsen, fordi at det er den ved, man har fra det tidligere arbejde, man har haft, skal man bruge til lovarbejde. At vi skal være mere vågne over for, hvem vi kan udnytte til de forskellige erhverv. Firmaet har vi brug for at kunne udvikle samfundet. Og der er nogle selskaber, der overudnytter deres monopol. Og det er nogle af dem, der har begyndt at styre politikerne. Det er sådan fra demokraterne. Tak. Altså, det næste er der sødt. Hvad vil jeg gøre ved spørgsmålet? Tak for det klare spørgsmål. Når man ser på tingene i dag, i udvalgene, eller hvem ser i udvalgene og bestyrelserne, at vi kan se, at der er mange folkevalgte, der sidder i bestyrelserne, og de har ikke tid til at arbejde, og vi mener, at det ikke er på sin plads. Der er ingen folkevalgte, der skal tage pladsen fra andre, der er mere erfarne. Og vi skal ikke fratage andres muligheder, og hvor vi som politikere skal arbejde med vores politiske arbejde, og vi har ikke tid til andet. Tak. Og så det er det sidste, der skal svare, det er partierne eller hvad mener om at sidde i bestyrelserne, og så at være medlem af Inatsisartut, når man er medlem af forskellige instanser. Jeg forstår spørgsmålet sådan, at når man er blevet valgt ind, og så er med i for eksempel i bestyrelsen og være folkevalgt, så er der nogen, der mener, at det kan klare alt arbejdet, og det er ikke sådan. Fordi når man er blevet valgt ind som politiker, så skal man arbejde fuldt ud for det. Vil vi indføre strenge krav, som ER siger, når man bliver medlem af Inatsisartut, så skal man undersøge, hvilke de enkelte medlemmer har af andre interesser. Og så det sidste spørgsmål. Det er et spørgsmål om hellefiskepris. Det er et spørgsmål til samtlige partier. Hellefiskepriserne er lave i Nordgrønland til 16 kroner. Hvad vil vi gøre for at arbejde for, at priserne bliver på samme højde i Nordgrønland? Træk gardinerne fra i stedet for i Nordgrønland. Det er sikkert noget, der ligger i noget konkurrenceevne. Hvad vil vi gøre for, at priserne bliver mere ensartede? Akkurat Jeremiasen, at det hvad vi gør?
Hvis det kan betragtes det med prisforskel, det er, at man kan tænke på, at det er, at Royal Greenland, som ellers ejes af grønlænderne, som konkurrerer med det private og kvæler dem. Det vi skal tænke på, det er, at så fra vi ønsker en mere konkurrencedygtig priser, kan det, at de offentlige konkurrerer så meget med priserne og kvæler virksomhederne i bygderne. Man kan ikke blive ved med at gøre det på den måde for at få overskud. Det skal være mere mulighed, for det er de private, og så vil der i selve prisen komme prisstigninger. Royal Greenland kan ikke blive ved med at kvæle. Tak. Da Akadu Jeremiasenas har fået ordet, så næste Herman Bertelsen siger, hvad vil jeg gøre for at gøre priserne mere ens? Altså konkurrence er meget vigtigt. For eksempel, hvis en virksomhed kører i en by, så vil prisen være meget lave. Og det er sådan noget, det har vi set fra Nordgrønland, fordi priserne er meget høje deroppe. Men det er med til bestyrelsesammensætningen i Royal Greenland. En virksomhed, der ejes 100% af grønlandske folk. Hvorfor kan man ikke få indflydelse der, sådan at priserne bliver mere ensartede i hele Grønland? Nogen vil overtage af Greenlands aktieandele, så det kan styre mere. Men hvis det vi ejer 100% fiskerivirksomheden, altså priserne, der kan vi ikke engang have en indflydelse på. Jeg synes, at man i Royal Greenland i bestyrelserne kan beslutte, at priserne skal være ens, og uanset for en fanger befinder sig, så skal han behandles som alle andre. Det er sådan, vi godt kan klare det, fordi Royal Greenland er 100% ejet af os selv. Tak til Herman Bertelsen. Næste er Nunetta Redongnai. Peter Møller. Hvad vil vi gøre, for at prisen bliver mere ensartet? Vi vil gøre værdien højere. Jeg plejer jo at sige, at det kun er Nordgrønland, der har hellefisk, men det passer ikke. Der er hellefisk overalt. Det er dyrest i Sydgrønland, fordi transport er tættere dernede sydpå. Krabber koster 30 kroner i Sydgrønland. Det vil sige, at her der er det mindre værd. Der er ikke islæg i Sydgrønland, og man kan på den måde også fange råvaren mere kontinuerligt. Vi vil også gøre det samme med torsk, sådan at værdien af det stiger ved at forny, innovere, sådan at vi pakker det ind, så det er klar til at spises, eller sådan at det er klar til at blive lavet. Tak til Peter Møller. Nu er der Redongnai. Næste er demokraterne. Det med at ensrettighedspriser, hvad vil I gøre ved det? Tak for dit spørgsmål først. Så har jeg et lille ønske, at vi får mulighed for at få besvare. Du lader nogen bare tilstille. Vi er jo ens. Det er rigtigt, at der er mange forskellige priser på, selvom der er tale om den samme fisk, Royal Greenland stiger, for priserne stiger og falder. Det er selvfølgelig noget, som vi skal selvfølgelig sætte spørgsmålstegn ved, om selvstyret fortsat skal eje Royal Greenland. Gitter Seafood har skrevet, at Royal Greenland er ved at kvæle den.
Og for eksempel havne og arealer og så arbejdskraft og så at dem kan man indrette styringen af steder med hensyn til de steder, hvor man fisker. Og så det næste, det er endnu attraktivt. Vi skal til at afslutte det så et kort svar. Vi kan godt forstå spørgsmålet, at vi støtter op om fiskerne, at vi skal undersøge grundlaget for prissætningerne, at i opfylde eget selskab, som Urakælder skal ikke konkurrere. Men det børn dine børn og mine børn ejer det opfylde eget selskaber. Så vi skal sætte et spørgsmål om, at det vi skal tænke på, om man vil sælge det opfylde eget selskab, at dem fastboende eller også ude, eller ret dem udefra, der skal købe dem. Så vi skal arbejde for, at de stadigvæk skal opfylde arbejde. At Urakælder skal være mentor for andre selskaber, der vil for at kunne støtte om fiskerne, skal vi finde ud af, at Lingullutillu hakissuuteqartussat tassaappa partiinerera uali assiginnorulissapa taqanoq ilissiliorsinnaavisi. Hvad kan I gøre for at indsætte priserne? Vi mener helt klart, at i fisk skal der være indspriser. Det skal ikke være spørgsmål om, at hvor man bor henne, for eksempel, at priserne i Nordgrønland skal være højere. Lige meget, hvor man bor her i Grønland, så skal priserne være ens. Og når i eget selskab, så skal de behandle alle læger. Da Halberg Greenland blev etableret, dengang der var jeg formand for Naalakkersuisut, og der var nogen, der prøvede at forhindre dem, men det blev etableret. Og at her der kan vi se, at Halberg Greenland er med til at understøtte økonomien her i Grønland. Så vi skal arbejde for at støtte op om grønlandske initiativer. Kun derved kan vi tage flere skridt videre. Hvad kan I gøre for at man kan altid have konkurrencedygtige priser, at fiskerne konkurrerer med hinanden, at hvis vi skal formindske konkurrence, så er vi nødt til at lade fiskerne bestemme. Det var det sidste svar, og vi skal dermed til at afslutte.
Vi fortsætter med vælgermøderne på tirsdag fra Raudok. Tak til politikere og vælgere, der er til stede i salen. Og følg med igen på tirsdag fra kl. 7:30 og 7 aften.